Du er ikke kommet afsted endnu? Og du filmer det. Det gør, hvis det ikke gør noget. Det gør ikke noget. Equipment must be switched off whenever the fasten seatbelt sign is on. Mobile phones at one normally. Do make sure your own mask is correctly fitted before... Så har vi fornøjelsen af at byde jer velkommen her til Las Palmas, hvor klokken er 10 minutter over 11 lokaltid. Og det vil sige, at vi faktisk landet hele 20 minutter før vores rigtige ankomsttid. Hvorfor der kommer derfra? Så var der også vandsprøg chokolade til. Ja. Emil havde ikke engang opdaget, at der var chokolade. Det stod lige ved siden af. Nej, det er han selv kun i, hvad der foran. Ja. Men her. Godmorgen. Hvad? Og der er sådan et stort skilt, som der var et wellnesscenter. Jeg husker, fanden var det andet meget. Det var da vi var på. Goddag, eller godmorgen. Hvad man nu skal sige. Jeg håber, det går bra med at høre mig rundt omkring på alle pladser. Men tak fordi, at vi alle er velkommen. Jeg hedder Simon, og som I kanskje hører med mig, så er jeg ikke svensker. Jeg er ikke norsk. Jeg er ikke finsk. Jeg er det sidste, jeg er dansk. Og hvad jeg ved, vi har både danske, norske og svenske også. Hvor mange svenske har vi? Det forstår jeg. Og nogle norske og danske. Har vi nogen finske? Ja, hvor bra. Jeg kan ikke prate finsk, altså. Nej, men jeg skal sammen med min kollega, Sabrina. Ja, Sabrina hedder jeg, som Simon har afsløret. Og jeg snakker også dansk, men jeg skal nok forsøge at snakke rigtig langsomt. Du kan godt tale dansk. Det kan jeg også, ja. Åh, det er fint. Men jeg skal stadigvæk prøve at snakke lidt langsomt, så I kan forstå alting, hvad som jeg siger. Det er jo vigtigt, at I får alle de fine detaljer med, som vi skal stå og snakke om her i dag, så I får det bedste af Gran Canaria og høre fra os her. Det vil nok falde af.
Ja. Jeg tænkte også, ja. Nå, nu filmer du igen. Ser du fjernsyn? Åh ja, det er der også. Den er flot. Den har jeg også ikke fået. Red wine. One bottle of the your house. The house. Yeah. Worth it? What? Nej. Solo se encuentra. Pizza. Med pepperoni. Jeg ved det ikke. Skal du have en pizza? Jeg ved det faktisk ikke lige nu. Måske. Ikke? Okay. Sí. Seguro? ¿Tú? Me gusta. Chicken. Ja. Var det ikke det, som Mette fortalte om, at de havde ikke forstået? Hun har stået og sagt chicken, og det sidste må hun stå. Nå, nej, det er jo så også fordi, der hører ikke kartoffelmos til... I kan ikke bare på vise? Jo, han kommer nok om det. Nå, men jeg fik et rigtig godt billede der. Hvor er det godt. Prøv lige at se. Ja. Ja. Nå, Hanne, du har lukket øjnene. Ja. Godt. Du slår ud. Har du fundet din stil? Ja. We have special discount on everything, 30% discount on everything, yeah? For the mark price, minus 30%. Do you have a Chanel number 5? Chanel, we don't have everything except Chanel. Og så vil man sige, at tøjene kommer til sammen. ¿Cuán confía? Rayan lo blues. Claro, punto. Beh, io sono sempre del parere, la mia nostra è bella, essere bene anche lì. Du tog grillet det.
Man kan ikke engang få dig ned, når du har på ham. Så var det. Du har bare lige over hovedet på dig. Au, ej. Bismarck. Vi fik lige lavet blomsterne i går. Gjorde I det? Man selv sidder der det. Ja, det er bare at tage lidt silkepapir ned i kufferten. Gud, det var noget utroligt. At vi ville herned, for så slap vi for alt det der. Alt det der. Jeg har spurgt morgenmad. Men den har altså kun taget, 20 minutter at lave. Er det rigtigt? Ja. Det er heller ikke sikkert, at den kan holde kufferten hjemme. Nej, det kan den nok. Det kan den nok ikke. Men gør der den filme? Ja. Så har vi det med i. Ja. Selvfølgelig gør det. Du er ikke bare op, du snakker også. Ja. Det er jo helt vildt. Det eneste, jeg tænkte, det var, at de har nok taget Dannebrogsflag med hjemmefra. Det har vi. Det har vi. Altså, du fik ret. Mornings. Så må vi et spredt familiebillede. Et spredt familiebillede, ja. Man kan også stå med pause.
Ja. Ja, nej, men nej, det bare. Skynd dig, inden den tager billedet. I gode gamle dage, så satte man på autolyserne, og så fik man altid et billede af ryggen. Jeg satte det. Nej, se det. Nej, se den står på mit billede. Så nu ved jeg, når der er mere 2 knapper. Altså, hvor skal du gå ud med den der? Det forestiller mig motion i dag, hva'? Ja. Ja. Det vidste jeg ikke. Det er noget, der gør for. Du får et billede, hvor du er fuldstændig skarpt. Er det det? Er det ikke? Se. Det er altid godt, der er lidt morskab ud af det. Kom der noget billede? Sagde den noget? Gjorde den noget? This function is not currently not available. Nej, men det er den så alligevel. Nogle gange. Ja. Det er et fint kamera, det der. Ja, det er det. I am Nikon. Ja, det er sgu kun snor der. Ja. Ja, det plejer de at gøre jo. Jeg går lige i dækning. Mhm. Det der er det, dem må vi med hjem. Nej. Så er der bare helt stille. Ja. Bare skud den op i Der er lommen. noget, man skal tage en sabel og så... Ikke nødvendigt. Jeg tænker, hvordan... Så skal vi have nogle glas. Kan vi ikke bare tage en maleglas? Jo. Sagtens. Til glas. Så. Hvad for en lille mad? Ja, små lader. Nej, det er ligesom nytår. Det er lige nærmest ud til for billetten for mig. Ja. Det er fint. Har du ikke taget pengene? Fiskehærterne kan vi godt gemme. Okay. Der er hjerter. Okay. Ja, det er derfor, jeg har sat dem på bordet. Vi skal ikke have dem med hjem. Nej. Jeg spurgte der. Nej. Det var for, at jeg kunne lave et hul til den. Jamen, den ser vi ned i morgen. Den der morgen. Nej, jeg har fundet der. Så jeg. Og vi andre, vi skal bare ned, og så skal vi sidde på kogen. Så skal vi håbe på, vi kan lide. Det har vi prøvet før nu. Så nu bærer vi det. Så gør det også på dig. Gør du det også på mig? Gør det lige. Gør det lige. Prøv at stikke ham siden. Vi skal hjem til at smile. Nå, skal vi kigge? Nej, det gør jeg ikke. Du er lige på glasene. Ja, nu er jeg drille. Så. Det er så opfører jeg over. Ja, der er en grund til, at jeg hele tiden skal tage mine billeder ud. Så, ingen slås. Jeg når hele tiden the limit. Det klemmer den af. Mor må ikke klippe hans fingre af. Jo. Den
henter. Den 20 og den arme her. Okay. Der var en masse hjælper. Shit, du Hello, how are you? Det skal jeg huske i hovedet, det her. Og så venter den dem op. Så venter den dem op. Der. Sådan kan du også få en. Det kunne da også være køkkenet. Jamen, hun har ikke. På en rød knap, så er det en styr. Ja, vi gør det en gang. Ja. Jeg er snart nødt til at hente flere jordbær. Det kommer jordbær ned. Det var dankt. En, de kan huske. Og ja, så er der karamel. Ja, det er sgu meget godt støtte. Nu skal vi juleaften til at spise nede på stranden. Det var ikke meget for det, men det var faktisk okay.
Og så kan vi byde jer velkommen til København.